ved at lave service på den bil og tjekke bremserne. Og det gør jeg ved, at jeg tjekker olie, jeg tjekker bremsevæske, jeg tjekker kølervæske, og jeg tjekker lufttryk, og jeg efterspænder hjulene. Når man laver service på bilen, skal man altid huske at tjekke kølervæske. Og på den måde gør det, at vi tager lidt skruetræk ned for at få en dråbe, og så hælder vi på vores måler. Og så klapper vi måleren sammen, og så kigger vi ind i enden her, for at se, hvor mange grader den kan holde til. Efter jeg tjekkede kølervæsken, så jeg, at den kan holde til minus 50 grader. Og så længe at den kan holde til under minus 25 grader, så er kølervæsken helt i orden. Her kan I se bundproppen, og den skal man skrue ud for at få alt olien ud, så man kan få nyt olie i den. Sådan så olien bliver renset, og bilen kører bedre. Nu når vi har tømt alt olien ud og skiftet oliefilter, så skruer vi den her af for at putte nyt olie i her. Her kan I se et indsatsfilter, og det bliver faktisk mere og mere moderne at bruge. Men for at skifte filter i det, så skruer du den sorte ting her af, og så inde i den sidder der et filter, som du så tager ud, og så putter du nyt i. Og normalt, eller sådan i mange andre biler, der kan man også bruge et skruefilter, som er mere sådan en cylinderformet filter, som du skruer så den nye på af. Ja. Til et service-tjek, så skal man også huske at tjekke olien, for at se om der er nok på. Så vi tager den af, og så tager vi den lige af. Og så putter den lige ned igen. For at tjekke. Og som I kan se, så går den lige her op til. Jeg sætter faktisk lige noget meget på, fordi max det er hertil. Så derfor så går det fint. Okay, nu skal vi til at ordne bremser. Så vi har pillet alle 4 hjul af på bilen, og her har vi en trommelbremse, som vi skal til at tjekke. Ja, her kan I så se, at her har vi trommelbremsen bagpå. Normalt så skal vi slibe det her, og så skal vi smøre herinde bagved 3 steder, for at få det til at køre bedre rundt. Og så normalt så tjekker man her indenunder, for at se om den er utæt herinde. Og hvis den så er det, så skifter man så det her i begge sider, og så samler vi den. Her har vi en skivebremse, som vi også skal til at tjekke. Nu skal vi til at skille forbremsen ad. Og så til at starte med, så skruer vi de 2 Obraco-skruer ud, der sidder her bagved, som holder bremsen. Og derefter så laver vi skiverne af, for at kunne måle, hvor bred den er. Vi har taget bremsen, og så har vi hængt den op. Og så har vi pillet de 2 klodser af den. For at vi nu kan tage skiven her af og måle den. Og det gør vi, at vi tager vores skruetrækker, og så skruer vi den lige af. Og så måler vi den. Normalt når man har skilt bremsen ad, så skal vi ind og have slibet her og her rundt og hernede og her. Og vi skal også have slibet her på de 2 klodser. Og vi skal også have slibet rundt i skiven her, hvor I kan se, at den er begyndt at være rusten. Og så efter vi har gjort det, så skal vi have smørt det herinde under, for at smøre det. Og vi skal også have lagt et lag på her og et lag på her. Og vi skal også have lagt lag på her på klodserne. Og så nu når vi har fået sat bremsen på igen og klodserne på igen, så skal vi have det skruet fast herinde bagved. Både her og her. Og nu skal vi til at have dækkene på igen. Og så putter vi dækkene på alle de 4 steder, og så efterspænder vi dem derefter. Så er der nogle dæk her, de skal endes med 11 kilo. Og det gør man med en momentnøgle. Og så spænder vi, og spænder til den siger klik. Og det gør vi så ved på alle 4 hjul. For at finde ud af, hvor meget dæktryk vi skal have i dækkene, så er der i biler, så er det oftest her ved tankdækslet eller i venstre side, der den sidder. Og her kan vi se, at den her bil, den stiktommer er den øverste, der er der. Og derfor så skal vi, hvis du har med lidt personer i bilen, så skal du spænde den 2 foran og 1,9 bagved. Og så hvis du har meget belastning i bilen, mange personer eller mange ting, så skal du spænde med 2,2 foran og 2,6 bare bagved. På 1,9, så lige nu er den på 1,9, så vi giver den lidt lille lufttryk, så den ligger på 2 bar. Den ligger på 1,7. Nu kan du se, at den ligger på 1,7 bar i bagdækket, og bagdækket skal være på 1,9, så vi giver den lidt luft, og nu ligger den så på 1,9.